Velkommen. Jeg skal lige have startet det op, men velkommen til Isaac Reborn. Lad mig se. Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again, the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son, Isaac, will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Ja, det er ikke Gud, det der. She replied, What? grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trap door to the basement, hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door and threw himself down into the unknown depths below. Jamen, som jeg har sagt, velkommen til Isaac Reborn. Jeg har næsten lige købt det, så... Lad os bare gå i gang. Oh. Fuck. Sådan, han der. Ups. Okay, jeg kan fortælle jer, hvad det handler om. Eller jeg har måske været med. Men kan I se her? Her går man ind, og så er der en gratis ting. Åh, fuck. Fuck din psykopat, mand. Sådan, Marie. Ja, dø! Dø med tårer! Lad mig være! Godt. En achievement. Den er vej. Oh, fuck. Oh, den er lidt mere OP. Hey, fuck you, I do this. Whoop. Wait, jeg tror jeg. Fuck. Yeah. Hvad er det der? Oh, okay. Boss battle. Ja, hvorfor ikke? Oh, nice! Det er bare løgn. Okay, så prøver jeg igen. Oh, fucking edderkop. Jeg hader edderkopper. Gå væk.
Hvad? Den ser fucking fed ud. Jeg slukker lige på alt det. Nice liv. Hvad er det? Nice! Sten i hovedet. Wow. Mega fed ting. Der kommer bare sådan nogle tårer rundt. Jeg skal afprøve den. Den er bosse. Bombe! Det er meget, hvor jeg skyder, så begynder den. Nå. Nej! Hvorfor dør jeg hele tiden? Please, en god ting. Hvad er det der? What? Oh my god! Mind control! Mind control! Mind control! Aha! Oh my god! That's freaking beautiful! Mind control! Mind control! Mind control! Nej, jeg må ikke miste et eneste liv. Kun når bossen er. Det er nu der fucking svært at styre den her, for den er fucking langsom. Ja, okay, godt. Så mangler jeg bare den der bi der. Eller flue, eller hvad? Det er sgu da meget smart. Man kan også bare holde den inde på dem. Hvis der er sådan en boss, der bare står stille, så kan man bare gå rundt imens. Det er sgu da fedt. Bag. Fuck. Jeg tror faktisk, vi vinder den her kamp her. Det er jo bare lort. Oh. Wow. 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 Ej, det var nu en lort. Oh no. No. Okay. Og så der. Yeah. Mælk. Best ever. Best game ever. Anden level. Gjorde det. Regnbue-lort. I'm not Ruffy. Lad os se, om der er noget ekstra. Okay, jeg kalder dig for bolden, Philip. Philip! Er du sikkert? Ja! Okay. Philip, du løber! Det var her, hvor bossen er. Fuck dig, Philip. Du dør. Du kommer til at dø i nat, Philip. Okay. Philip, jeg ved godt, du træber dem alle for mig, men du er stadig idiot. Philip! Så gør dog noget, Philip! Philip! Jeg vil ikke dø!
Philip, hjælp mig! Philip, jeg dør! Philip, det er hele din skyld, jeg kommer til at dø! Hvad gør Philip? Philip, nok lige de andre. Imens jeg står her. Har ondt i øjnene. Jeg har pisse ondt i øjnene lige nu. Og jeg kan ikke vide, jeg ved ikke hvorfor. Der er mange af en. Philip, jeg troede han nakkede alle. Jamen det har jeg ikke. Philip! Kom nu. Philip, jeg gider ikke mere. Godt. Philip, nu kan vi gå. Forhåbentlig. Hvad er det der? Hvad? Philip, du har fået skjold. Yeah! Philip, lad nu være med at spille smart. Okay. Philip, hvad var det, jeg lige sagde? Jeg skal ikke spille smart. Hvorfor gør du så sådan noget? Du skal ikke spille smart, vel, Philip? Din fucking dumme dreng. Kom så, Philip. Lad os gå en tur. Philip, kom så, du skal klappe også, mens jeg går. Det er så meget fair. Okay. Philip, hvor er bossen? Ham vil jeg ikke nakke. Jo, du skal, Philip. Jeg gider ikke at nakke en. Du kan hvorfor? Fordi jeg gider ikke. Kom så, Philip. Det er dig, der skal nakke den. Se, Philip. Jeg sagde jo til, at du skulle nakke ham. Så jeg også lige ham her først. Det er sådan en hoppefyr. Du beskytter mig, Philip. Tak, Philip. Fordi du er sådan en fucking møgkælet. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Philip, jeg troede, du skulle hjælpe mig. Kom nu, Philip. Giv, hvad du har. Ah, se der, Philip. Så nakker man en boss. Din dumme knægt. Holy shit, nu er jeg kommet endnu mere til skade. Level 3. Kan jeg gøre det? Philip, du klarer det. Philip, er det sikkert? Er det sikkert, Philip? Philip, jeg er lidt bange, så vi tager den her vej. Philip, nakken, Philip, jeg er bange. Philip, jeg er bange. Tak, Philip. Philip, nu er jeg endnu mere bange. Philip, jeg dør. Philip! Philip, hjælp mig nu, din fucking møgunge. Philip, red mig. Når du redder mig faktisk. Wow. Jeg er klar, Philip. Mange tak! Hold nu kæft, Philip! Philip, han forstår bare ikke en skide. Nej. Nej. Godt. Hvor købte du der? Et kort! Se der, Philip. Det er som man får et kort. Space. Er det? Hvad er det, man skal klikke? Philip, for fanden, du skal jo hjælpe mig! Hvad fuck laver du, Philip? Okay, tak for liv, men... What is this? Come on. Philip, hvor kunne du, man? Jeg brugte dine penge jo. Så skal du være god. Philip, du er altså bare sådan en dude. Kom nu, Philip. Nak dem. Jeg gider ikke dø, Philip. Philip, jeg vil ikke dø. Jeg giver dig skylden igen, hvis jeg dør. Kom nu, Philip. Philip. Der var tæt på. Jeg var lige ved at smide dig tilbage på lossepladsen. Ja, synes jeg det er ikke sjovt, vel, Philip? Så har du også bare været ordentlig, ikke? Og jeg skal komme efter dig. Se her. Her er 2 liv. Her kan jeg komme efter igen. Yeah. Og Philip, du bliver fucking her. Ja, bliv der. Jeg kan... Philip, hvad var det, jeg lige sagde? Ikke noget. Jo, jeg sagde din fucking nar. Okay, godt. Godt det der. Philip, nak adkom. Jeg er bange for adkom. Philip, jeg er bange for adkom. Det ved du også godt. Hvad er det? Oh my god, nej. Nej, no.
Nu, Philip, stå på ham her. Og følg efter ham her. Så følg efter ham, Philip. Philip, følg efter ham. Jeg gider ikke have det der. Jeg vil ikke dø, Philip. Philip, jeg vil ikke dø. Sådan der. Philip, nak ham. Nak ham, Philip. Jeg er bange. Fuck. Jeg mangler en nøgle. Nej, her skal jeg fandme igen. Det kan godt være, den er herovre. Men jeg skal blive friskolen. Men det er nøglen. 100p, men jeg skal også have en ny ting. Jeg gør det her! Og Philip, du har bare at være god. LOL! Ja, yeah, Philip, vi gjorde det! På grund af mig, ikke på grund af dig, for du er en back. Woo! Sådan, Philip. Jeg giver en is. Jeg giver en is. Virkelig. Nej, Philip, jeg giver en is til mig selv, ikke dig, mand. Du er jo bare en vandballon. Oh my god, det ser sej ud. Prøv at se mig, Philip. Er jeg ikke bare pæn? Nej. Hvad fuck siger du, Philip? Jeg kommer og tæver dig. Godt, se dig. Man skal lige vise, hvem der bestemmer. Det skal I huske på. Kom så, Philip. Lad os gå en tur. Lad os klare bossen. What the fuck? Hold kæft, han tisser. Fuck. Philip! Jeg vil ikke dø! Oh my god, de gjorde det hele! Fuck, du er dårlig, Philip! Hvad er det der? Nice. Jeg skal lige skaffe mig livene, og så kommer jeg. Dam. Så. Sådan, Philip. Kom så. Kom så, Philip. Nu klarer vi det her. Videre. Hvad finder jeg egentlig noget til? Okay, godt. Vi mangler 2, guys. Og girls. Guys and girls, vi mangler kun 2. Kom så, Philip. Philip, de boner mig. Philip, de boner mig. Ikke. Philip, jeg er bange. Så tilbage. Kom så, Philip. Philip, vi skal lige have gjort det her. Philip, du har bare nakker med. Oh, fuck. Philip, giver fucking dig skylden. Jeg mangler liv. Virkelig. Ikke noget liv. Nej, det er dem. Hvor fuck er du henne, Philip?
Philip. Hvad bliver der af at hjælpe mig? Kom nu, Philip. Philip, hvor går du? Philip. Philip, hvor går du? Jeg troede, jeg var venner. Okay, jeg slutter episoden af, når jeg har lige klaret den her. En saks. Nice. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ja, seriøst. What the fuck? Og så bare hurtigt til boss battle. Og bare lige den der lyd der. God. Videre. Oh, fuck. Ham der. Hvad kiggehop? Puh. Skal kalde det sådan sidste her. Ew. Godt. 4. What the fuck? Hvad er det der? Hørte lige, at jeg med djævlen, altså i her, så er jeg helt med djævlen og Gud. Fuck. Ja, jeg kommer til at tabe her. Måske er der liv. No. Jeg har virkelig brug for liv. Vi kan komme til at dø 100. Endnu værre, det er 2.
her. Ej, det er ondt. Hvordan skulle jeg lige klare det? Men tak for at I så med. Og forhåbentlig finder jeg Philip igen og smører ham. Så ses.